Kragen og bøssen er en fortælling om en krage og en bøsse, som vi ikke ved, hvorvidt mødes eller ej. Kragen og bøssen er en fortælling, der rummer en krage og en bøsse og en ræv og en el og en skade og en hel symfoni af andre fugle. Kragen og bøssen er en hel del grafiske værker og et elgevir. Kragen og bøssen er træsnit, linoleumsnit, ætsninger, et enkelt heliografi, 7 billeder, 7 træsnit, der er lavet med jagtgevær. Men kragen og bøssen er også en udstilling.